Prøv lige at sige det igen. Hallo, kom nu. Jeg sætter det bare på YouTube, og så vil jeg se, hvor mange like jeg får. Det er Freja den grimme svin. Og det er Sara den svine. Det er mange. Ad. Ibrahim, Oliver. Se, jeg tager video. Se, hvordan jeg tager video. Lad være med min video. Jeg er Pippo. Og han spiller FIFA 15. Det er Nora Amin. Og det er Mikkel Larsen. Mikkel Larsen. Se. Woohoo! Jeg tror, at FIFA 14 er spændt. Se. Hvad hedder du egentlig til efternavn? Det vil ikke være til en trøje, der er ikke.